Hej og velkommen til Fakta. Vi er kommet for... Niels for hulen, det er en klovn. Den tager vi altså lige igennem, den der. Og velkommen til Fakta. Vi er gået herind, fordi her er der mad. Det her hvidløgsbrød, det er de vilde med monstrene. Der er bare alle mulige gode sager i. Kylling og snack og alt muligt. Det er bare... Niels, stop op! Niels, vi står og filmer noget vigtigt her. Ja, jamen, jeg skal stå op. Kom med dig. Niels, vi skal finde ud af på den jakke. Vi skal få det måske. Bare skal ned efter dem. Jeg elsker bacon. Jamen, det er vi ikke også stedet kan vinde, Niels. Vi var ned efter monster. Peanut, så har vi kigget ved. Hvor skal vi nu kigge hen? Nu vil jeg ikke mere med krejsalat. Det der. Niels, kom nu. Jamen, jeg aner ikke, hvad det er. Kan du ikke se den, Bas? Nej. Det gør det der bacon. Det kan også være, jeg skal prøve det. Du er nødt til udfra, Bas. Ja, det er da godt. Bodil! Ja! Den fra Jyllands Park, så... Hej, Bodil! Nej, det var Du ikke trænger til at blive vasket, Bas. Det er ikke Bodil alligevel. Kan jeg bruge den? Velkommen til grillen. Her er der også mad. To rester og en koko! Ej, Niels, det er ikke det, vi kommer. Vi skal finde ud af, hvor monster der er herinde. Ja. Har I set nogle monstre her? Nej. Nå, så må vi... Velkommen til bageren. Det er det sidste sted, vi kan lede. Kom nu, Niels. Det var så bageren. Her var der ingen monstre.